køkken. I dag er jeg ved at lave den her video, som så er en video, der skal være med til noget samarbejde mellem nogle andre bloggere. Den her collab, det her samarbejdesprojekt, handler om farverne på regnbuen, og så kalder vi tagget for regnbuens farver. Den farve, jeg har fået, det er så lilla, hvilket er ret godt, fordi det komplementerer brun øjne, hvilket jeg har. Så. Til øjnene der bruger vi Shadowworks fra Coastal Sins. Den her, den er udgået, men hvad end primer du har til din øjenskygge. Og det vil bare få din øjenskygge til at forblive på længere tid. Men ja, det starter ud med en hvid base her. Og til basen der har jeg brugt den her NYX øjenskygge. Så har jeg så min Reveal 2 palette fra Coastal Sense, som er den her dupe til, hvad hedder det, Urban Decay's Naked paletter, dem der alle har. Og så går jeg hen og tager den her farve, oopsie, og kører rundt. Og så tager jeg den her lilla lige der. De her øjenskygger, de har ikke nogen navne, så jeg vil bare gå herfra og hele vejen op, hvor jeg så starter med den nederste, og så blender jeg ud af for at få det look, som jeg ønsker. Så går jeg bare herudfra, sætter den, og så trækker jeg det sådan ind. Hvad jeg så har gjort, det er, at jeg har trukket øjenskyggen længere ned under øjet, hvor jeg så bare har trukket ned her. Sådan der, og så blinde. Åh, det skal jeg ikke rykke op til, undskyld. Og så blander vi så den en smule ind. Og det lægger jeg bare ved dem begge to. Og så går jeg hen og connecter den her del med øjenlæberne. Og laver det her V. Vi har så det færdige look her, som I kan se. Og der er blevet lagt en eyeliner, som det har bare været sådan en billig eyeliner. Hvor så herefter jeg har brugt en sølvfarve fra den her Revealed. En sølvfarve, jeg skal bruge her under øjet for at lyse det hele lidt mere op. Og for tøjet, der skulle man jo have noget, som sådan matchede. Hvad jeg så har valgt at matche op med, der har jeg valgt sådan noget minimalt som at bruge en lilla neglelak. Jeg har brugt den her neglelak fra Tia. Men ja. Og så har jeg så bestemt, at tøjet skulle være sådan også ret minimalistisk. Hvor så jeg har hvide bukser. Og her har jeg ikke rigtig noget mærke, det er bare hvide bukser. Og så har jeg den her bluse fra Vera Moda. Jeg tror ikke, den bliver solgt mere. Men du kan nå med mønster. Det vil være en god idé, for at tøjet ikke bliver for kedeligt. Og ja, jeg vil linke alle de her YouTuber, som har været med i den her collaboration, nedenunder i infoboksen. Og ja, så glæder jeg mig faktisk rigtig meget til at se resultaterne fra de andre YouTuber. Og jeg håber også, at I vil tage et kig forbi. Så bare tryk på alle linksene, der er nede i infoboksen. Så I kan også... Så jeg også kan få lov til at se og opdage nogle nye YouTubere. Og ja. Men mange tak, fordi I kiggede med. Jeg håber, I har det rigtig godt. Og at vi ses snart.